skal ikke bare gå ud mod. Gå ikke mod lyset. Skal ikke bare gå ud mod. Gå ikke mod lyset. Jeg har lyst til at gå mod. Skal ikke bare gå mod. Gå mod helvede. Gå mod lyset. Det er den her vej, Jesper. Jesper. Det er den her vej, Jesper. Den her vej. Ja, du også. Jeg hader jer. Hvad skal du sige der? Jeg hader jer. Hey! Billede var det, Jesper. Hvad sagde du? Jeg har taget billeder. Omae wa mou shindeiru. Nani? Hallo? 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 Du stopper lige af, du! Hallo? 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 Hallo?